Hej alle sammen, i dag vil jeg spille på Armin server. Jeg spiller Shababcraft, og jeg vil lave en lille Lucky maskine pack. Altså sådan, og så alt det jeg får, altså sådan stort set alt det jeg får, det vil jeg så bruge i PvP'en hernede. Og jeg spiller med Omar, som er Mama Kulis, et eller andet. Er det rigtigt? Ja. Og Luke 08, som er Lukas. Yes. Og hvor er Vigge henne? Vi mangler. Hvad der? Nej, det er lige meget. Nå, så skaber jeg også med Vigge. Og mit navn det er Noah. Og vi vil starte med første pakke. Hvad der? Hvad så? Okay, en bue. Vi kigger, hvad det hele er i efter. Enchanter og sådan noget. Vælg. Du fik også lige en chestplate. Et G-apple. G-apple. God-apple. Sådan der. Skal du slukke, Vigge? Enchanted hjelm. Oh my god, man. Hvor er det godt. Hvem var det, som sagde ses? Tak. Prøv nu lige at lade være med alt det der. I går helt til infoen. Gå lige væk. Og lad mig med at kaste over. Lucky pack. Hvad var det? Power 2 punch. Så kan vi også lige kigge den anden. Power 1. Det der. Og en D-hjelm. Wow, alle de kigger bare på. Alle de vil bare team med dig nu. Der er en eller anden, der skriver fuck off, Nikke. Altså, jeg gider ikke have alle jeres ting. Jeg kan så bare alle mulige mine ting. Hvor skulle vi hen? Og så tror jeg faktisk, det var det. Var det ikke det? Har du ikke flere af dine indetest? Lige se. Nej, desværre. Jamen, så går vi bare ned og PvP'er. Skal jeg tage min hjelm på? Nej, den vil jeg have. Ej, ved du hvad? Nej, det jeg har intet armor. Jeg har 3 diasæt nu. Hvad hedder det? Jeg har intet dia-sæt eller sådan noget. Har du ikke? Nope, jeg har kun nogle sko. Hvad er det hele tiden kaster ting? Tag til mig. Gider ikke have det. Drenge, vi også se mig lave en caseåbning. Ja. Okay. Nu er det Lukas' tur til at lave en lille caseåbning. Okay. Den er ikke så stor. Han har ikke så mange ting. Jo, jeg har. Hvor meget kunne du? What, det var dårligt det der. Det var kun Unbreaking 1. Nå, okay. Men alligevel. Og jeg har bare intet guld. Et svær. Hvad er det? Fire Aspect, lad mig sige, Fire Aspect 2, Loading 2. Jeg får sådan nogle dårlige ting. Skal I bare lige vide, dem der ser med. Jeg har altid fået. Ej, gå lige væk, Omar. Jeg kan ikke se noget. Sådan der. Hvad er den i? Hvad er det for en potion? Hvad skal jeg bruge den til? Det er bare night vision. Det er meget godt. Har du flere? Cool. Ja, meget. Okay, så er det alligevel en stor åbning. Omar, de kan ikke se for dig. Du står meget i vejen. Omar, kom væk. Jeg går bare i cirkel. Imens I lige ser ham, alt det der, så, skal jeg lige pakke noget sammen, så. I skal bare snakke. Hey, hvad så er derude? Okay. Jeg får hele tiden et dårligt svær. Husk nu at join en server, der hedder CookieCraft. Ja, det er en ny. Jeg kan ikke lave flere. Really good. Den er ny. Prøv lige, vi har ikke fået alle ting til. Men vi har ikke lavet den helt endnu. Så lad være med at join den endnu. Okay. Prøv lige, hvorfor skal jeg være? Jeg har brugt sådan cirka 6. Okay, let's go to the PvP. Men Lukas, må jeg få resten af dit guld, så kan vi lave en pack mere. Og den bliver sgu bare vild. Det lyder som om du siger ikke. Og nej, det må du faktisk ikke. Du må selv skaffe. Fint nok. Velkommen til Cat PvP. Tak. Nej, hvad? Må jeg, hacker? Eller hvis I ser nogen herinde, ikke? Så hacker Lukas. Ja! Skal vi godt vise tårnet, eller hvad? Og nogle gange jeg kan ikke engang finde ud af at downloade
Og nogle gange... Jeg kan godt finde ud af at downloade det. Og nogle gange ikke, så hacker Nora virkelig meget, mand. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har kun Optifine, som jeg ikke har på lige nu. Fordi jeg Når Nora han hacker, ikke? Så hvad laver du, Lukas? Jeg vil gerne have guld. Din lille hund. Hvad gjorde han? Gå over til det der islot, så... Og desuden så glemte du også at tage Hey, Nora, bag dig. Var det dig, der slog mig? Nej, det var guld. Nå, tak. Giv det også For jeg guld. hopper ned. Jeg hopper ned og Ej, det er næsten snyd. Det er lige meget. Hvem mener du med snyd? Ja, han bare hopper ned, og så får vi guld. Det er ikke snyd. Du prøver at hacke, så... Nutbag 2. Jeg tror lige, du skal... Ja, man, Nora, du prøver næsten hele tiden hack, som med Lukas. Det er jo helt vildt, mand. Jeg hacker efter mig. Du bruger mere hack end mig og Nora til sammen. Fordi jeg bruger ikke noget hack. Det gør jeg heller ikke. Nej, Omar, jeg har et sygt sværd på mig. Stop, Omar, please. Omar. Ja. Omar, der er en, der har ikke armor på. Der er en, der ikke har armor på. Slå ham ihjel før. Ham tager jeg lige. Ej, man, lille abe. Hallo, hvor skal den hen, Sej Philip, mand? Hvor skal du hen, Sej Philip? Jeg fik lige Sej Philip. Jeg lavede lige headshot på Sej Philip, mand. Headshot. Det er egentlig lidt irriterende, at man ikke får flere, at man skader mere, hvis man får headshot. Nogle vi kan lave en til case open. Jeg har 1 stak guld og 16. Ham der, han skal bare nakkes. Han havde en stak guld på, så... Han havde flere stak guld på, så ham her. Get wrecked, Fido. Get away, nigga. Hvem vil gerne have guld? Her, det får du, Lukas, fordi du er tættest på, og Noah han sagde ikke noget. Ja, Lukas så går Lukas. heller ikke noget. Ja, men han var tættest på. Hvad så? Lukas hey, jeg har fundet en af mine... Nå. Det var for sjov. Og du hørte det ikke engang, Lukas. Der var en, der hørte det. Hvad var det, du sagde? Ikke noget. What? Hallo? Ja, undskyld siger, det var lige fordi mit internet ikke, og det er helt vildt dårligt. Ej, jeg havde lige 2 stacks, og så dør jeg, men det var godt nok dumt. Skal jeg gå ned som Diaguy? Lad nu være med det der, altså. Du skal ikke tilføje nogen hele tiden, det er mega træls. Og ved du hvad, vi tager bare den nuke. Jeg kan nemt, fordi jeg kan nemt være Diaguy, men ved du hvad? Det tør jeg ikke. Ikke lige nu. Det vil jeg nok gøre ind i mine andre videoer, men ikke lige nu. For det tør jeg simpelthen ikke lige nu. Du tør ingenting. Get wrecked, Fido, mand. Ham der, han er en nigger, han skal dø. Nu er du selv en Fido. Du kan selv være en Fido. Det er faktisk godt at være. Det er godt at være en Fido. Det er sejt at være en Fido. Get wrecked, Fido. Men hvad hedder det? Nu er det bare mig og Lukas lige nu. Så det er også okay. De andre to, de er bare nogle nerds. Nej. Ej, de er lidt mærkelige nogle gange, synes jeg. Der var en Diaguy, det er en Diaguy. I know. Nej, så gik jeg ind til ham med mega overhead svær. Ved du hvad du blev? Du blev nugget. Og ved du hvad han er? Han er død. Og hans ting ligger ikke herinde, for han er ikke død. Skal jeg gå ned som Diaguy og nakke ham den anden Diaguy? Ja, det må du gerne. Og det tør jeg simpelthen ikke. Jeg ved godt, det er lidt tørset, men han har jo måske et bedre armor end mig. Og bedre svær, og bedre bue og alt sådan noget crap. Get wrecked, Fido. I dag er det Omars fødselsdag. Nej, det er jeg. Det ved jeg godt. Ham der, han skal nakkes. Han er de-armor. Hallo, Nej, det er han ikke. Er jeg ikke den bedste her? Til hvad? Til Minecraft. Hvem siger det? Omar? Ja. Skal vi prøve PvP eller hvad, Omar? Jeg prøver dig, mand. Skal du det, eller hvad? Hvor er du henne? Jeg vil gerne PvP der. Ej, gå væk med dig. Jeg ved godt, jeg er den bedste. Jeg ved godt, jeg er den bedste her, mand. Er det ikke rigtigt? Han er den dårligste her, mand. Hør, hvad du snakker om. Hvad du siger til mig. Passer. Ved du, hvad jeg siger til dig? At jeg er sej.
What the fuck? Ups. Jeg fik lige en stak, guld. Gå nu bare væk, mand. Hvem player du? Det gør jeg ikke. Haha. Jeg ved godt, det er lidt mærkeligt, men det er fordi vi er YouTuber, og jeg er ikke valgt til det. Du er ikke vant til det. Selvfølgelig er du ikke vant til det. Du er heller ikke vant til at spille Minecraft. Ha. Forstår du, hvad jeg mener? Ej, det er dumt at lave JBK-skills. Det er bare... så man taber. For han er bare dum, det er JBK. Man skal dø om det, mand. Du skal bare gå væk med dig, mand. Forstår du, mand? Og ham der, han skal også dø. Get wreck, Fido. Get wreck, Fido. Alt det der, det crasher bare hele tiden. Jamen, undskyld til igen. Det er mit internet går. Ja, jeg fatter det godt. Og nu ringer han til mig med, at jeg ligger på. Jeg tilføjer ham. Ja. Au. Nå. Det var dejligt at lave YouTube igen. Jeg har faktisk også haft en anden YouTube-kanal, den kom bare ikke så meget frem og sådan noget. Det var ikke så god den her gang, men det sådan gøre det lidt bedre. Og nu har vi også sådan... Så vi har i hvert fald Lukas med os. Og Omar måske. Sådan, han er der nok ikke hver gang. Men det vil jeg tro, at Lukas er sådan stort set. Nå, ja. Sorry, det var bare lige noget familieråd. Okay, nej. Nu er en Diego her, han skal bare dø, mand. Okay, jeg tør ikke PvP ham. Kom nu, gå nu væk, mand. Au, det døde jeg. Okay, det crasher hele tiden, hans netværk. Vent lige. Der er lige noget med Skype her. Sådan der. Sorry. Så er vi i gang igen. Jeg er klædt til mit armor på. Fail. F-A-L eller ej, det er ikke sådan. Det er fall. Fail. Nå. Han tager den vist ikke. Nå, jeg må også hellere lægge på snart. På Skype. Nej, ikke på Skype, hvad hedder det? På YouTube. Eller stop videoen, kan man også kalde det. Men jeg synes næsten, vi skal slutte af med en case-åbning. Eller en case. Altså en god afslutning. Og slutte af med noget, der kan være godt. Hvis det ikke er godt, så har det været en dårlig dag. Hvis det er godt, så har det været en god dag. Så. Det er det, jeg regner på. Dupti. My friend. Nu dør jeg lige. Det gør jeg ikke. Jeg fik nok om. Bare lige gør han. Han skal bare nakkes, mand. Nå. Lad os se, hvor mange kan vi lave. Og det er faktisk rimelig OP, det her. Allerede have så meget. Så. So get wake Fido. Jeg sagde sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan. Jeg afslutter lige videoen snart, fordi at... Det har jeg lyst til. Ej, det er fordi at Lukas. Jeg skal, jeg skal lige til at pakke noget sammen og alt sådan noget, så jeg afslutter videoen. Så jeg vil bare sige, vi ses, guys. Eller, vi afslutter lige på en sej måde. Farvel! Hurra!